자신의 배사란 로스킬 세모디걸 바구살 미쇼 란치바 셰프니 사발레 체코님. Ja, aber das ist ein Rückproblem. Hi, kami ang machoshi sukumayo. Sí, Dinamarca, ¿qué vamos a hacer? What's the idea of putting them like Mary? Let's go Hej. Du har taget dit telt med hjem, kan jeg se. Ja, det er jo ikke, når vi kigger ud over hele pladsen, det er jo ikke særlig mange, der faktisk har valgt at gøre det. Hvad er årsagen til, at du faktisk har været en god festivalsgæst? What's the idea? Men for helvede, drenge. Vi har jo været verdensmestre i at rydde op før. Hvorfor gør vi det ikke bare igen? Jeg siger, at alle verdens nationer samler sig for at holde Clean Out Loud World Cup. For Roskilde Festival har brug for Camp World Cup, hvis de opnår målet om at blive en renere festival. Who's with me? Vi skal gå forrest i de daglige trashmobs. Vi skal samle folk på tværs af campgrænser om sporten i oprydningsnavn, uden at gå på kompromis med Orange Feeling. Så lad os gøre dette Roskilde til det reneste nogensinde.